Hej YouTube og velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver en meget simpel Minecraft server til 1,6,2. Det I gør, det er, at I går ind på Minecraft.net. Herind, så logger I ind. Nu skal jeg se, om jeg kan huske den. Det er min lille søsters kode. Og så gå. What's the first name of your first boy? Ave. No, fuck. Home. Home. No, log out. Vi logger igen. Download et tier. Så er der den her. Multiplayer server. Så downloader I Minecraft server 1.6.2. Og den downloader. Så går jeg herud på Now, Folder, MC Server. Og I har den her. Den, fordi jeg har Opera, så det går lidt dårligt med det, så det skal ud der. Og den skal ind i en mappe, og det vil I se nu. Hvorfor den skal. Fordi at der kommer simpelthen så mange I ved, mapper, og så bare kryds det lort der. Downloads væk med det, og det kan godt tage noget tid for at stoppe det her, fordi det ikke er så godt. Men så går I ind på cmd, og så skriver I ipconfig. Så kan I se her. IP foradresse, det er det der. Så det går vi ind på server, og så skriver vi 1.9.1.6.8.7. Sådan der. Og så porten, for eksempel, det skal bare være 13371. Så går jeg op i file og save. Så kommer vi til det, der er lige lidt sværere. Det I går ind på jeres internet browser, så går herop, så skriver I den nederste her. Default gateway. Den her. Den skriver I herop i et link, og så enter. Og så skulle I gerne komme derfrem, så skriver I admin. Og så hernede, der skriver I jeres nederst, altså når I skal logge ind på jeres internetkode. Og hvis ikke I har sådan en, så skriver I bare password der. Remember password og login. Og vi kommer ind her. Så trykker I port 3 inden et eller andet. Jeg skal lige slette alle dem her, fordi der er ikke noget ved det. Men det skulle jeg ikke vise jer. Så add custom service. Så her, det skriver I 7. Og så porten 13371. Og så heroppe skriver I Minecraft server. Og her, der skal det være på begge. Og så apply. Og så skulle den faktisk være her. Og så er den faktisk klar til at køre. Det vi gør, det er, at vi går ind på åbneren her. Og så åbner vi Minecraft. Så er vi at download. Så load files og master og play. Sådan vil jeg gøre det der. Ja. Så går jeg ind på multiplayer. Og så kan I så se her. Var det ikke 7? Jo. Så deltage i server. Og så er I inde på jeres server. Men I er jo ikke admin eller noget som helst. Så det går I ind på den her. Så skriver I OP. Og så jeres navn. Og I skal skrive det hele. Og så står der her. Stop. Det her det er bare sådan en normal server. Der kan overhovedet ikke være
plugins eller noget på. Men det kan I se i næste video, hvordan man laver en server med plugins. Men der er lige noget mere, jeg skal vise jer. Så trykker afbryd og skriv stop. Undskyld, larm. Stop, så der. Så går vi ind på vores MC folder. Så går jeg ind på server. Og så kan I så, hvad det hedder, ændre alt det her. Om det skal være flad, eller om der skal være gamer på, og seed, og alt sådan noget. Whitelist. False. Det betyder, at hvis du tager den på true, så skal du skrives under i den her mappe for at komme ind. Men YouTube, jeg tror faktisk ikke, at der var mere, jeg vil sige. Så, hej YouTube.